masser af småsild med boger der. Masser af småsild inde. Victor har fanget masser på pirken, han er pilket. Som jeg så kan bruge til at fiske pikvar med. Men der er fyldt med små sild herinde. Det er rigtig brugt til sild. Det er lige her fra perler og sådan et stykke sild. Så løget. Og så bare lige på perler og så et større stykke sild. Så det er rigtig brugt. Det er en af dem. Lige lidt op, så kører jeg en gang med hjulet. Lidt mere. Kører igen. Så pause her. Jeg ved ikke. Det er bare en jig direkte på linen. Og så en 30 grams pirk. Det fungerer også. Jeg har mistet stor en på det i dag. Der er fisk på. Jeg har også en på. Kommer. Nej, det er en lille... Er det en lille sej? Det er dem, der tager mading. Det er en lille sej. Det er dem, der tager mading. Ha. Små sej. Der er sej og silling over det hele. Nå, jeg skal fiske videre. Ja. De der små sej der, de er så træls. De tager avnen hele tiden, så det er faktisk umuligt at fiske. Ja. Så vi tager et par kast mere, så tager vi altså videre. Det blæser lidt, men det er dejligt varmt. Så lykkes det at komme pikvar. Siger du, Victor? Nå, der er de der. Så lykkedes det at få en pikvar lige over målet. Yippie! Det var fedt. Det har jeg kæmpet mange timer for. Jeg er ved at klippe mavesækken op for pikvaren. Prøv lige at hælde det ud, nu har du hul. Det stinker helt vildt. Nå! Der ligger også en her. En silling her. Det stinker. Fy, for det lugter. Se der, en. Lige lægge det ud på bordet der. En, 2, 3. En kvart. 4. En kvart. 3. Prøv at se, hvad pikvaren herinde. 5 en kvart. Det her, det er i hvert fald sild. Og det er det her også. Og det er det der også. Og det er det her også. Så tror jeg, at de andre tre, det har været tubiser. Så den sådan spidser til.
Men det kan godt være, det er bare... Men sådan 6 fisk ind i maven, det er bare ulækkert.